I dag skal vi til stævne. Vi skal skynde os lidt, fordi vi skal til stævne om en time. Ja. Og det er der ikke så lang tid til, så lad os skynde os at komme i gang. Så har vi taget hestene ud, nu skal vi bare have vasket dem og strilet dem og puttet deres sadler på. Så ja, kom Sander. Last time, Molly. Går de sammen med bruseren. Der er lidt fyldt, men nu skal vi have vasket dem. Så vasker vi dem lige mega godt. Så er de vasket. Og så striler vi lige begge heste meget godt. Og striler vi også lige tandemæt. Sander er ikke så god til at stå stille, men hun klarer det godt. Selvom hun er lidt bange, men hun ryster bare lidt af smule. Ligner det i hvert fald. Ja. Så skal vi have sadle på dem. Grøn til Sander og gul til Molly. Og så har jeg sadlen på Apple. Så jeg sadlen på Molly. Og så er jeg kommet op på Sander. Så er du oppe. Vi har Oreo eller bølle med. Nok Oreo. Okay. Oreo, kom så. Oreo, kom ud. I snor. Så skal vi afsted. Kom, vi skal afsted. Så vender vi lige tilbage, når det er. Ja, min hest vil godt rulle sig. Men vi vender lige tilbage, når det er. Og tilbage, når vi er derovre. Nu er vi her. Nu skal vi skynde os. Vi sendte Luna ind. Vi skal være klar, hvis de siger vores navn nu. Godt. Nu skal vi have Maja ind på banen. Ved i slalom rundt om disse blå ting her. Lad os se hende. Hun er mega god, vil jeg sige. Nu skal vi have Emily ind på banen. Så kommer Emily ind nu. Og der kommer hun på Sander. Og ja, hun var også sindssygt god. Der er der lige en lille hund der. Men ja, nu skal vi jo have givet anden og første og tredje plads. Hvis de har været mega dårlige, kommer de på tredje. Lidt gode anden og meget gode på første. Ja. Der er Oreo lige midt i træningen, altså. Hvorfor lige midt i den træning, altså?
Nu har jeg lige stillet det op. Og nu skal vi have Maja til at komme op. Og så siger du lige din hestes navn. Den hedder Molly. Okay. Jeg vil have dig, Maja, til at gå op på førstepladsen. Vundet den her lille vokal. Og så skal vi have Emily herop. Så, hvad hedder din hest? Min hest hedder Sander. Og hun ruller sig lige, var? Ja. Og du skal gå op på førstepladsen. Første? Nej, vi siger anden så. I har ikke lige 2 vokaler. Men du klarede det lige så godt, men vi har jo ikke 2 vokaler. Godt, nu får I dem overrækket. Vokalerne overrækkes herover. Nu skal vokalen gives til Maja. Vokalen givet. Og til Emily skal der overrækkes en medalje. Så er medaljen givet, og nu må I tage hjem og øve jer til næste år. Så ruller vi lige hjem. Og så filmer vi lige igen, når vi er kommet. Så skal vi have Oreo ind i buret. Så gå ind i buret, lille Oreo. Oreo ind i buret. Dygtig. Jeg skal bare min vokal. Jeg synes altså Søndag og Molly har klaret det rigtig godt i dag. Ja. Nu skal vi få dem taget sadlen af, og så vaske, og så strile dem. Og så skal vi i gang. Så tager jeg lige min sadel af. Så tager hun også lige sådan en sadel af. Hest. Og så skal vi bare vaske dem og strile dem. Så vasker vi dem lige helt rene og fine. Men det bliver nok beskidt igen. De var også rene til stævnen. Men Sander rullede sig også meget. Så børster vi hende lige helt ren og fin hen, Molly. Molly er også lidt dårlig til at stå stille. Godt. Nu er det Sanders tur. Så åbner vi lige døren til hestene. Så de kommer ind. Kom her, Sander. Sander. Kom. Du skal ind i bordet. Ind. Molly, du skal også ind. Nu er de inde. Hvad skal vi så lave? Det ved jeg ikke. Skal vi bare... jeg ved ikke lige, hvad skal vi lave? Vi kan sige hej til følgende. Skal vi det? Lilo, Becca og Holly. Hej med jer, små.